har, har lavet et par hængster, og den vi står her foran, det er vores egen. Vi forventede jo, at han kunne gå igennem Nordløjet, jo, men det er det ikke, der ved. Altså, det fortæller, hvor her var så søndag jo, og så er det sådan der. Det er da fint at komme med herop, altså, så kan man sige, hvad kommer det med herop? 50? Det er da lidt sjovt at være imellem dem. Ja. Jo, det er vi sgu stolte af, det er jo. Det kræver jo sådan set en masse muren ud, og en masse foder, og en masse hverdagspligter, som gælder i 2,5 år, jo, så det, og man skal kunne lide det. Men det er jo nogen avler hunde, og nogen avler hester, og jeg har haft hest siden 67. Men sådan, hvad skal man sige, mest på hobbybasis, men så i 88, så blev vi enige om, at nu skulle prøves. Fordi det mente vi kunne lære. Og så begyndte vi at lave føl. Når man selv laver det fra bunden af, eller hvad skal man sige, så mener jeg sgu, det er lidt sjovere. Det med, vi er født med en million i baglommen eller to. Så vi kan rigtig købe noget, så vi var nødt til at, ligesom at prøve at sætte os ind i år. Den der genspand, den er så svær at gribe ned i, og når vi skal til at bedække, så tror vi kan. Og vi tror jo hele sommeren og hele vinteren, og så når det så kommer, ja, så var det sgu nok den alligevel. Men så er vi friske og ny. Jeg sagde gerne, når det nu rejser sig og er våde, og de står af første gang, så er man nødt til at tage til sig selv. Det er det, det du fandme. Og hvis man siger, så bliver det sgu alt andet.